Jeg tror, der er lidt under en time nu, og nu begynder nerverne virkelig at trænge på. Det er ret sindssygt. Jeg tror, at når tæppet går op, og publikum sidder der, og man kan se det der fantastiske mahogni der i operaen, så tror jeg, at det er helt spiller. My salvation, det er fuldstændig sindssygt, for de er jo helt tæt, og der er bare propfyldt, og det er bare operen, og den er bare hurtigt, og det er bare... Ved du hvad, det er Thomas Bomme. Det var ubeskriveligt, da tæppet lige gik op, og der bare sad alt for mange mennesker derinde. Det var helt vildt. Ja, altså det var en perfekt afslutning.